tage en kys der. Hvad læbes det på? Hej allesammen! Dag! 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 Jeg har lige stået op, så vi stemte den ret mærkeligt. Lille mus. I dag er jeg her med min kæreste. Nej, nej. Og det her er min rigtige stemme. Det her er hans rigtige stemme. Ja, det er ikke... Jeg kan ikke engang lave den lige der. Jeg lige skal jeg gøre det? Skal jeg gøre det? Ja. Han er dig, det kan du ikke finde ud af. Benjamin har en YouTube-kanal, hvor han er en fiktiv person, kan man sige, med en sjov stemme. Og der er mange, der tror, det er min rigtige stemme, men... Ja, det spørgsmål har vi også fået rigtig mange gange i den her kæreste. Hvordan kan du date en med sådan en mærkelig stemme? Oh my god! Ja. Jeg tænder på den. Væv den lige. Nej, jeg kan ikke lige nu. Kom nu. Jeg giver lige stået op. Det er også mærkeligt, når du tænder på den. Så ja. Jeg håber ikke lige, når du har fået det. Det er en kræner. Du har læbestift på tænderne. Det er slet ikke det. 169 spørgsmål fra jer. Det var mange. Wow. Wow. Det var mange. Det var det. Hold da op. Godt, vi ikke gjorde det på min kanal. Jo, det var så mange, mand. Ja. Hvad er jeres yndlingsting ved hinanden? Du starter. Dit smil. Du ved ikke, hvad jeg snakker om. Nej. Hun har også lidt mærkeligt smil, når hun bare sidder og kigger. Det er sådan... Din mor gør det også, tror jeg mærkeligt. Tager I de negative kommentarer til jer, altså vedrørende jeres forhold? Yeah. Nej. Hele tiden. Nej, ja. Nej, det gør jeg ikke. Hvordan blev I kæreste? Ja, det sad i bilen. Var til mig. Vi havde 2 timers lang køretur. Var vi ikke lige blevet uvenner? Jo, vi havde været uvenner, og vi havde haft noget kæreste i hver måned. Ja. Vi havde ikke blevet kærester, fordi der var mange omkring os, der havde et problem. Med at vi var kærester. Yeah. Yeah. Så mange af dine venner, der ikke kunne lide mig, yeah, prøvede at påvirke dig negativt. Mm. Så du var lidt splittet. Jeg var lidt splittet. Men så havde du sagt til nogle af vores andre venner, at du ville spørge mig, om jeg ville være kærester sådan op i en helikopter. Yeah. Fordi jeg rigtig gerne ville op i en helikopter. Men du var lidt for besværlig. Vi sad bare og var rigtig ægget. Og så var nok så, at vi blev kærester. Og bilen lugtede bare cheeseburger. Ja, det lugtede cheeseburger, det var virkelig uromantisk. Så var det bare, om vi skulle være kærester, det var sådan sygt ægget. Og så sagde jeg sådan, ja, selvom bilen lugter cheeseburger, og det ikke er særlig romantisk, ja, så vil jeg gerne. Ja, det var fandme ikke særlig romantisk, nej, men det var på tide. Det var på tide. Den 26. Ja. Hvad er hinandens livret? Så tror jeg, vi kan svare for hinanden. Din til lasagne. Din, det er ris med bearnaisesauce. Er det ikke det? Jo, men det lyder klart, når man siger det. Jamen, så jeg siger noget fancy. Ej, det er sushi og kaviar. Bearnaisesauce. Mm. Og hvis jeg bare kan spise bare en stor portion ris med bearnaisesauce, så det er sgu ikke meget sikkert. Jamen, så har jeg jo ret. Hvad var min sag nu? Lasagne. Rib. Var det? Jo, det er. Jeg kan godt lide lasagne. Jeg tror, det er sådan, du ved, juleaftenmad. Nå, ja, sgu da. Flæskesteg og flæskesteg og brunsauce. Hvad laver I meget, når I er sammen? Spiser I nachos? McDonald's. Også det. Ser film. Rigtig meget nachos. Og tomatsup fra Netto. Projekt B. Vil I have børn i fremtiden? Og hvor mange? Tre børn vil jeg gerne have. Også mig. Piger og en dreng. Til Craner. Mm. Kendte du godt til Fie, før I begyndte at ses, og havde du nogle fordomme om hende? Ja, jeg skal ja, altså jeg havde lige så mange fordomme som alle andre over for Fie, tror jeg. Du gav mig en chance, selvom alle dine venner havde mig. Mm. Dårligste ting ved hinanden. Må jeg starte? ja, okay. Jeg kan slet ikke finde på noget. Du var bare sådan, jeg starte. Hvad er det dårligste ved mig? Hvis der er en af mine venner, er det modsatte køn, der skriver til mig. Okay, det gider jeg ikke. Jeg går. Nej, jeg skal nu gøre sådan. Ja. Så bliver du en lille smule sådan. Nej, jeg gør ikke. Det er sgu da det samme med dig. Ja. Ja. Og så sætter du dig op i vinduet. Og så kan du lige have noget luft, fordi du bliver irriteret over din andre. Jeg ved ikke, hvad det dårligste er ved dig. Jeg tror ikke, jeg har noget. Hvad er den bedste gave, I har fået af hinanden? Uha. Jeg har faktisk også fået mange gaver af dig. Jeg synes faktisk, den bedste gave, jeg har fået af dig... Hvis det skal være noget sådan materielt, så skal det nok være min Balenciaga-taske. Mm. Det er sådan, jeg hele tiden går med. Det yndigste ting, jeg har fået af dig, på den med punkt der. Oh, ja, den er også fed. Jeg troede, du ville sige Louis Vuitton halsteklæde. Men den er også fed. Ja. Har jeg noget gav? Sødhed. Kys, det er så cute. Jeg har læbestift på. Ej, jeg havde læbestift. Det må være en dårlig ting med dig. Det er hver gang vi kysser, så får jeg et eller andet på læberne. Og jeg hader følelsen af at få noget på læberne. Er det rart? Man kunne have vildt af. Jamen, det er lige meget. Se, hvad jeg mener. Hvor så du ham først, sagde hinandens videoer?
Vi så hinanden først på D'Angleterre. Ja. Jeg holdt en fest sammen med alle mine venner. Så blev jeg forelsket der. Ja. Lige med det samme. Mm-hmm. Og så hjalp jeg hende, fordi hun var blevet lidt for dårlig. Lidt for fuld. Så var det så, at han købte et hotelværelse til mig på D'Angleterre, hvorfor jeg kunne ligge og sove den ud. Hun er sikkert ret, når jeg bare kom derind for sådan noget. Ja, jeg troede, og fordi du kom ind til mig, og jeg kunne, ja, have det rigtig dårligt. Og så tænkte jeg sådan, oh shit, han lige købte et værelse, men det var på 1000, han ville prøve at lave Han hentede mig bare vand, og var sådan helt sådan, er du okay? Og du var sådan, du sad sådan lidt væk fra mig, du ville ikke sådan være grænser og sådan noget. Nej, jeg ville ikke være alt for tæt på dig og sådan noget. Ja. Men jeg kan huske, at jeg lagde mig sådan op, så var sådan her. Yeah. Og så kan jeg sådan, at du var ikke væk. Jeg turde ikke, altså, jeg kunne ikke. Jeg kan ikke sådan noget, jeg kan ikke sådan noget overhovedet. Nu kan jeg godt, men... Vores første kys, det var også mig, der var sådan, mange gange kyst. Jeg er bare en fucking svans, altså, hvad kan jeg sige? Jeg er dårlig til sådan noget. Ja. Ja, så giver jeg ikke gode kysser. Jo, men du er sød, okay. Fordi du er ikke sådan en fuckboy. Men. Tænker jeg at blive forældre? Ja. Hvad gør Benjamin anderledes end alle andre drenge, du har delt? Alle andre? Fise slå. 5.000 andre. Du er ikke en fuckboy. Alle andre, jeg har delt, har faktisk været fuckboys. Har de det? Jeg har faktisk ikke... Jeg, jo, en har ikke været, men så alligevel var han lidt en fuckboy. Hvem er det? Ja. Gør du bare sådan en gentleman, og... Du lytter til mig, og altså, der er mange, der tror, du sådan, at det hele er meget materielt, fordi jeg får så mange søde ting, men de ser ikke alt, du gør for mig. Altså sådan, henter mig, kører mig, og når jeg er stiv i byen der, nå ja, nu rækker jeg ikke mere. Men jeg var hun tog i byen for en, hvor lang tid siden, et par uger siden. Ja. Og så blev hun så fuld, at jeg blev nødt til at hente hende fra Fyn til København. Men det var snevær, og du kørte jeg kørte broen, i snestorm. Ja, jeg kørte i snestorm. Broen der var lukket sådan halvt. Hele vejen til København for at hente min fulde kæreste. Altså, du passer på mig. Nej. Og jeg er sådan en type, der har brug for at blive passet for rigtig meget på. Du skal babyes lidt nogle gange. Hvad er det pinligste, I har gjort sammen? Har vi gjort noget pinligt sammen? Jeg synes bare ikke, der er noget, der er pinligt. Altså sådan. Nej, ikke rigtig med sådan... Jeg kan gøre nogle rigtig fucked up ting foran dig. Yeah. Jeg kan tisse foran dig og sådan noget. Yeah. Jeg kan tisse foran mig. Det er fucked up der. Kan du ikke huske det? Jo. Til fester og sådan noget, så går vi sammen på toilettet og tisse. Nå ja, det er måske... Altså, så vent om, du må ikke kigge, jeg skal lige tisse. Har I mødt hinandens forældre? Mm. Utallige gange. Yep. Mor elsker ham. Min mor kunne lave sådan en fanpage på Facebook til Benjamin. Til mig. Fordi hun bare elsker dig så meget. Det var den legend. Og ja, jeg bonder også altid med din mor. Vi sidder altid og spiser sammen, når du arbejder. Ja, når jeg arbejder, så går hun og spiser med min mor. Så sidder vi bare snakker i sådan en timevis. Nævn en sød ting om hinanden. Det ved jeg godt. Hvad? Nogle gange, når du sådan snakker, jeg kan beskrive det, men så gør du sådan med dit hoved. Jeg kunne godt en cookie. Jeg kunne godt en cookie. Jeg elsker, når du gør det, jeg sidder bare og smiler af det. En sød ting med dig, der jeg kan kun komme på det der med, at du smiler. Det første, der kommer op. Men så også, din, at du er så obsessed med din hund. Ja, jeg elsker ham. Ser du en fremtid sammen med Mr. Craner? Mr. Craner. Yeah! Det gør jeg sgu. Det var godt. Det gør jeg. Det er heldigt. Det herfra, guys. Det var min første kæreste-tag nogensinde. Det kan være, der kommer en til med ham her selvfølgelig. Ja, okay, jeg skal også lige til at sige what. Ja, der kommer en til. Det kan godt være. Kunne I tænke jer flere videoer med Benjamin, så smid et like. Helt mærkeligt, jeg er så generet, når der er sådan et kamera her med sådan... Når det bare er dig, så er det bare sådan... Så er jeg ligeglad. Så ja, men jeg håber, I kan lide videoen, og så håber jeg, I har lyst til at følge vores Instagrams. Vi laver også en official, og Mr. Craner. Hej bloggen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag sidder jeg her sammen med min kæreste. What the fuck? Har du sådan en fik? Kan du godt få sådan en? Ja, den kan jeg faktisk godt. Han er sådan en, der siger møgne og sådan noget, men han er så ret sød. Jeg skal tale om kærestetag, fordi det er det mest basic, der giver flest views. Og jeg tænkte også, han er meget flot og sød, så kan vi ikke prøve at vise ham frem? Okay, hvornår var min fødselsdag? 3. juli 1996. Oh my God. 26 dage ældre end mig. That's pretty impressive. Hvad for noget mad kan jeg bedst lide? Du kan bedst lide nachos. Der er noget, jeg bedre kan lide. Nej, du sagde i min kastag, at du bedst kunne lide nachos. Ej, men Dan, du ved godt, der er noget, jeg bedre kan lide. Og jeg har spist det rigtig meget det seneste. Sushi. Dag. Nej. McDonald's? Skat. Pølse! Pølse. Jeg spiste så sent som til morgenmad. I fucking love it. Jeg går bare og skærer af sådan en nice salami og sådan bop. Jeg sidder foran TV'et. Hvad er der på skærmen? My Little Pony. Nej, der er... Vi så det første gang, du var her. Teen Wolf. Yep.
Hvad bestiller jeg altid at drikke? Cola. Ja. Okay, den her, den burde du vide, for vi har snakket om det. Mm? Hvis jeg samler på noget, hvad samler jeg så på? Frimærker. Skat. Nej, men jeg ved det faktisk seriøst lige. Jeg har vist dig det. Okay, lad mig lige tænke. Jeg har vist dig det at samle på. Jeg har mine 3 kasser under min seng. Sparkedragt. Sparkedragt. Pyjamas. Pyjamaser! Jeg samler rigtig meget på nattøj, guys. Jeg køber nattøj konstant. Jeg elsker det. Ja, du har sygt meget. Jeg har også så meget nattøj. Jeg bestiller en pizza. Hvad får jeg på pizzaen? Du får salat, du får kød, du får pølser, du får salami, du får pepperoni, du får... Jeg vil salami og pepperoni, det er det samme. Du får sådan alt muligt, sådan mintlopper. Ja. Hvad er jeg allermest bange for? Natsværmer, og du er heller ikke glad for edderkopper. Natsværmer. Min yndlingsforfatter. Ah, det sagde du i min. Ja. Men jeg kan ikke huske det, så jeg siger Tove Ditlevsen her igen. Det sagde jeg sidste gang. Jeg aner ikke, hvem Tove er. Tove Ditlevsen? Ved du ikke, hvem Nej. Det er? Hvad? En gammel dame. Meget respekteret digter. Hvordan drikker jeg min kaffe? Kan man drikke den på en speciel måde, da? Han er så jysk. Kan man det? Skat, det betyder, putter jeg mælk i, eller? Nå, jeg tænkte sådan, om det var med højre eller venstre hånd, eller sådan. Han er fucking i sønderjysk. Du kan slet ikke finde med nogle gange. Nej. Ja? Jamen, du drikker den jo med noget mælk, og gerne lidt sukker. Ja. Men du glemmer bare tit at komme sukker i, har jeg lagt mærke til, selvom du faktisk godt vil have sukker i. Nej, gør ikke. Gør du ikke det? Nå. Hvem er den mest dominante i forholdet? Det ved jeg ikke. Har vi kun nå til en konklusion? Jeg føler, det er mig, der er sådan lidt... Ja, jeg kan også nå at blive dominant. Ja, du bare på andre måder. Ej, skat, min læbestift. Ja. Nej, du må ikke få mere af den. Jo. Nej, skat. Skat, du må ikke få mere af min læbestift. Den sidder overalt på dig. Du er helt pink læber. Ej, ja. Hvor er jeg en fredag aften? Derhjemme og redigere. Ja. Ja. Ej, det er også godt nok produktivitet. Altid. Sund fornuft. Hvad vil jeg spise hver dag, hvis jeg kunne? Salami. Ja. Hvad kan jeg bruge flere timer på at lave? At redigere. Ja. Hvad hedder min hund? Liam og Justin. Dygtig skat! Og Justin er 5 år, og Liam er 3. Tror jeg. Jeg er ikke 100% sikker. Der kommer sikkert en hardcore fan, der ved det og skriver, hey, why the fuck you lie? Skat. Dirty Blondin skal ikke komme frem, og jeg kunne mærke, at hun var på vej ud. Sådan det eneste, der irriterer mig ved HP, ikke? Det er Dirty Blondin. Det er bare så... Det er min dårlige halvdel. Ja, det er det. Jeg går ikke gale med mig, for det lige pludselig. Man har slet ikke lyst til at se sin kæreste sådan der. Min kæreste skal bare fortsætte med at være ham. Du skal ikke komme frem og være en drag queen, men jeg får folk nøje på. Okay, tak for det så video, guys. Følg vores Instagram, så de må bare blive her. Og tjek Hopis video. Der er også et link, når der, han har den oppe. Og ja, like for en kæreste tag part 2, hvor I stiller spørgsmålene. Så hvis I har nogle spørgsmål til os, så smid en kommentar lige dernede, og så tager vi dem op af på kanalen. Hvad er det bedste med mig? Hvad skal jeg vælge? Der er det, har du ikke en hel liste? Let me disrespect this bitch. Hey blokket, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg sidder her sammen med den mest efterspurgte fyr på YouTube. Hej. Det er min dejlige kæreste, og vi skal lave en kærestetag i dag. Og det er sådan set bare, at vi skal svare på spørgsmål. Okay. Fordi fuck, vi har for mange spørgsmål. Og så er Frederik også med på kanalen her, så vi laver en masse videoer. Så er det ikke dejligt? Så det vi skal skabe, det er, at vi skal svare på nogle spørgsmål. Hvis vi skulle have et barn sammen, hvad skulle det så hedde? Oh, nej. Frederik havde at snakke om børn. Jeg elsker børn. Jeg er bare ikke klar til selv at... Nej. At snakke om det. Vi har allerede valgt det rigeligt. Ja. Men jeg vil i hvert fald sige sådan noget august eller sådan noget. Altså, hvad født i august? Hvorfor? Det er fedt. Sådan der. Det er nice. Det er nice for barnet. Du forestiller dig, at jeg tænker på barnet sådan der. Der er så drengen. August. August. Født den 8. August. August. Det er ikke fedt.
Ej, jeg skal bare have navne, der er sådan et amerikansk eller et eller andet sådan. Justin eller sådan. Ole. Ole eller Ose, Ole. Det går ikke. Det går ikke. Hvad er jeres yndlingsting at lave sammen? Det er... Min yndlingsting, det er sådan, når Frederik griller, eller et eller andet, sådan laver mad sammen, hygge sammen, eller være ude til nogle events, eller et eller andet, sammen med vores venner. Ja. Frisk på, jeg er enig med, sådan der ude til events og møde en masse nye mennesker, og også bare generelt vores venner. De kan også rigtig godt lide, og så gå ture her, hvor vi bor. Det er faktisk noget. Det er også mega hyggeligt. Vi bor lige ved vandet, så det er fucking hyggeligt at gå ture ned ved havnen. Der er sådan god ro her, og ja, der er smukt der. Hvordan mødte I hinanden? Vi mødte hinanden igennem Thijs fra min Song of Paradise. Mr. Banker, shout out til Bankerang. Min gode kammerat. Tak. Så det var faktisk primært igennem. Han hookede os op. Og for at gøre det hele kort, så fordi det er fucking lang historie, vi har, så tog jeg på Hive for at møde Frederik. Og han valgte at være så fuld, at han lige sagde hej til mig. Han sagde, han skulle vise mig noget. Så gik jeg med ham. Og så forsvandt han. Og så ringede han til mig 40 gange. Så festede jeg videre. Og så vi ikke rigtig hinanden, og så gik der et par dage, og så inviterede jeg Frederik hjem til mig i min gamle lejlighed. Drak vi noget vin, vi drak et par flasker vin, og så klikkede vi bare. Ja, så det var faktisk det. Fie, første gang du så Frederik, hvad tænkte du så? Og Frederik, første gang du så Fie, hvad tænkte du så? Okay, jeg kan lige starte. Jeg tænkte, at han nok var en fuckboy, men det var fint nok, fordi jeg ville ikke have en kæreste, så jeg synes bare, at han var lækker. Du ville faktisk gerne have en fuckboy. Jeg ville gerne have en fuckboy, fordi så vidste jeg, hvad det var. Så jeg synes bare, at Frederik var virkelig flot og sød, og så synes jeg, du var fucking sjov. Men jeg tænkte sådan, første gang jeg mødte dig, okay, han er en rigtig spiller. Du ved, han er en fuckboy, sådan en rigtig sælger-type, sådan, ja, rigtig veltalende. Så jeg tænkte mig, du var en fuckboy. Det var jeg ikke. Det var du godt nok ikke. Nej, hold da. Det var overhovedet ikke sarkastisk. Nej, nej, okay, det var virkelig, altså det var virkelig sarkastisk. Nogle gange lyder jeg bare sarkastisk. Ja. Hey. Hvad med det første gang, du så mig? Hvad jeg tænkte? Ja. Sådan der, fordi det var lidt... Ja, altså, første gang jeg så dig, det var jo der på Hive, så der nåede jeg ikke tænkt særlig meget, fordi hvad der var mange mennesker. Men første gang, det er lejligheden, der var jeg meget sådan, okay, hvem er Fie? Du ved, for jeg kendte dig sådan lidt fra pressen og medierne, sådan, uden egentlig at have fulgt med i dit liv eller på YouTube eller sådan noget. Mm. Du var faktisk meget nede på jorden og nem at snakke med, og så kunne jeg bare mærke, at du var meget varm. Når du havde et godt hjerte, sådan, giver det mening? Ja. Og så synes jeg også, det er så godt. Oh, she was looking fine. Ja, du havde også gjort noget af dig selv. Der. Og ja. Ja, havde du ikke? Du havde sådan der kjole og stiletter på. Hvad er det bedste og værste ved hinanden? Vi kan starte med det bedste, fordi det, eller måske skal vi tage det bedste til sidst, så vi lige kan give hinanden noget af for det værste. Okay, ja. Okay, det værste ved Frederik, altså jeg synes ikke, der er så mange ting. Der er den her ting ved Frederik, han, når han er i køkkenet for eksempel, så åbner han køleskabet, og så kan det faktisk stå åbent i 2 timer, hvis jeg ikke lige går ud og kigger. Ellers hvis han har taget noget smør ud eller noget yoghurt, så står det også bare på bordet til at komme og fjerner det. Ja, det er sket. Eller også når du skal i bad. Det er faktisk hver gang Frederik er i bad, så tager han ikke et håndklæde med. så kalder du det. Hvorfor ligger der heller ikke håndklæder på vores badeværelse? Det er så irriterende. Ligger i skabet. Ligger i skabet i soveværelset, så må jeg sådan tøffe ind. Eller åbne døren og råbe, skat! Har du ikke håndklæde? Det gør du hver gang, det er bad. Ej, det er nok det. Det er nok det, der irriterer mig. Nej, det var ikke så slemt, synes jeg. Nej. Eller også når du er i byen, når du er mega fuld, og man ikke lige kan få fat på dig. Det er du heller ikke så glad for. Hvad er det værste ved mig? Jeg har en liste i lommen. Nej. Det der er sådan... Ikke om det er direkte irriterende. Det kan godt være irriterende på mange punkter. Og det tror jeg har noget at gøre med, at vi sådan... Og hvad er det? Har mange forskellige sådan vaner i forhold til sådan noget mere. Altså Fie, du vil jo hellere ligge hjemme og se en film med Lucky en fredag aften. Og der er jeg helt anderledes. Selvfølgelig, det er hyggeligt nogle gange, men der vil jeg hellere ud med mine kammerater, eller dig, eller et eller andet. Men jeg gider ikke med ham i byen. Der har du det bare på, nej, du er lidt mistroisk og... Sådan er det, når man har haft en masse fuckboys i sit liv, ikke? Ikke venner, I kender de, har set min storytimes. Okay, og hvad er så det bedste ved hinanden? Det bedste ved dig, det er nok, hvis vi bliver uvenner, så det er altid dig, der kommer til mig. Også selvom det er mig, der er en bitch, så er Frederik rigtig god til at være sådan, undskyld skat, skal vi ikke bare blive venner igen? Ikke at vi er sådan vildt meget uvenner, men når det endelig er, så er jeg meget stedig. Så fordi jeg ved, hun kommer ikke over jeg til. Jeg gør det ikke. Jeg har virkelig meget stolthed på det punkt. Jeg er så stedig. Og vi er begge to stedig, men der er jo bare lige det lidt mere moden, hvad det angår. Der er jeg virkelig sådan der, jeg kan slet ikke, jeg hader at sige undskyld. Jeg har faktisk, okay, det er faktisk ret sjovt. Jeg har faktisk aldrig kunne sige undskyld til en partner, du ved. Sådan, jeg har aldrig kunne gå hen og sige,
undskyld for det, jeg lige sagde. Eller, men med Frederik, det er den første fyr nogensinde, hvor jeg faktisk kan komme til dig og sådan... Det er fucking svært for mig at sige undskyld, når jeg har fucket op. Eller ikke fucket op, men hvis jeg har sagt noget, der var for hårdt, så er jeg rigtig dårlig til at indrømme det. Men Frederik er faktisk den første, hvor jeg faktisk godt kan tage mig sammen. Og bare lige sige, ej undskyld for det, jeg sagde, det var sgu ikke okay. Så jeg har faktisk været vokset virkelig meget som, som menneske med dig. Men det er i hvert fald det bedste til dig. Det er, at du kommer og siger undskyld. Det er, kommer og siger undskyld. Altså, vi har jo... Selvom det er mig, der har fucket op, så er det dig, der kommer og siger undskyld. Det er det bedste. Yeah. Hvad er det bedste med mig? Hvad skal jeg vælge? Har du ikke en hel liste? Jo, men jeg har prøvet at skrive en masse ting ned. Jeg kan blive klød på ryggen. Han elsker at blive klød på ryggen. Det bedste ved dig? Er det, når jeg klæder på ryggen? Ja. Det bedste, det er, når du har blivet klød på ryggen. Er det nej, det? Nej. Men det er også en god ting. Hvad er det bedste så med mig? Det bedste ved dig, det er, at du er så omsorgsfuld for mig. Kan du klare det? Jeg bliver glad af ikke. Så er det bedst for mig, det er bare omsorgsfuld. Synes jeg selv i et powerpar? Ja. Yeah. Det er vi. Det er vi. Hvis du kigger, nu skal det ikke komme forkert, men hvis du kigger sådan på den gennemsnitlige person i vores alder, så har vi rimelig meget kørende for os. Ja. Yeah. Du er noget rigtig, rigtig langt med de ting, du gør. Det er ikke nogen hemmelighed. Og jeg har også et godt job, hvor jeg oplever en masse ting og så har også godt gang i med kærlighed for hinanden, ikke? For vi bare powerpar. Og så støtter vi bare hinanden i alt, så ja, det synes jeg sgu vi er. Hvad synes I er pænest ved hinandens udseende? Ej, det er meget spændende. Du ser sikkert mine bryster. Dine bryster. Dine tænder. Mener du det? Ja. Det har jeg da sagt før, at du var flotte til. Jeg vidste ikke, du synes, det er det pæneste ved mig. Nej, men jeg synes bare, at så kan jeg godt lide dine ben. Han elsker mine ben. Ved du, hvis jeg bare har en nederdel på, så er han sådan der. Åh, skidt. Jeg synes bare, du har flotte ben, og så især et par stiletter. Du har bare flotte ben. Tak skal Og så den tænder, og ja. Jeg synes, det er pænt. Det er svært at sige, fordi det er sådan en pakke, der er bare sådan... Det er jo det, ikke? Rigtig meget af dine øjne. Virkelig flotte blå øjne. Dit smil. Jeg elsker dine tænder. Jeg elsker dine tænder, fordi det er sådan en charme. Det er ikke bare sådan, du ved, mig, der har betalt så meget for at få rettet dem til. Dine, du ved, de bare... Tøjstil, alting i din krop. Faktisk for alting. Det er også sæt sagt. Sæt. Laver I mad sammen? Ja, det gør vi nogle gange. Vi har faktisk ikke været så gode til det i den nye lejlighed. Vi var gode til det i den gamle lejlighed. Ja. Vi skal lige i gang igen. Nu har vi haft helt så travlt med alt muligt. Men ellers synes jeg, vi er gode til at dele det op. Jeg tager kødet, du tager salaten. Ja. Gæt hinandens første ord. Ej, det er meget sjovt. Vores første ord, vi sagde, da vi var små. Det har jeg da ingen idé om. Hvor gæt? Sushi. Sushi! Det ved jeg ikke. Penge! Sushi. Valpe. Jeg tror, dit første ord. Hvad er penge? Jeg tror... Vold? Vold? Jeg tror, dit første ord var sådan mor eller mamma eller et eller andet, eller far. Nej, mor. Dit første ord må have været mor. Mor! Jeg ved det ikke engang selv. No. Dollars? Hvad var det? Vold. Vold? Just eat! Just eat. Mit første ord, jeg er ret sikker på, at mit første ord var far. Fordi min far var meget på arbejde, da jeg var lille, hvor min mor gik hjemme der. Så der var altså sådan far, for jeg ville bare komme hjem. Jeg er ret sikker på, at det var far, der var mit første ord. Jeg er ikke sikker. Jeg må lige spørge min mor. Jeg må også lige spørge min mor, for jeg ved det faktisk ikke. Hvor længe har I kendt hinanden, og hvordan blev I kærester? Uha, vi har set hinanden siden, var det ikke september 2017? 9 måneder cirka. Nu, efterhånden. Mm. Hvornår blev vi kærester? Det var nytårsaften, jo, men hvor mange måneder sådan er det? 6,5. Shit. Ish. Ja, tiden går stærkt. Det her om tiden. Time flies. Helt vildt. Frederik, kan du godt lide fisse nye bryster? Ja. Jeg spørger dem lige. Vil I gerne have jeres eget tv-program sammen? Det er faktisk noget, vi har snakket lidt om. Fordi jeg har fået tilbudt mit eget program. Og det ville jo selvfølgelig være sjovere, hvis Frederik kommer med. Ja. Yeah. Men jeg tror, nu er det jo en start, at Frederik er med på YouTube, så... Det kunne du sikkert godt være frisk på at være en del af. Det kommer meget ind på sådan konceptet og... Sådan noget lidt familien for bryggen-agtigt. Ja. Det ville være meget sjovt at lave, ikke? Vil I have en hund mere sammen på et tidspunkt? Jo! Nej, jeg vil gerne have en til gaden. Jeg kan ikke samle mere lort op nu. Stop! Fie, du vil grænse rigtig gerne. Jeg har spurgt dig flere gange, om jeg må få en lille søskende til dig. En lille gadehund. Prøv at der er mange hunde, der har brug for et hjem, jeg kan godt se. Nej. Det synes jeg ikke, vi skal. Hvad er det bedste minde, I har sammen?
det bedste minde. For at være ærlig, jeg synes det var, der var vi faktisk ikke engang kærester, men der var vi i Hamburg, ja, hvor vi lejede et hotel, og vi var bare roadtrippet deroppe i en bil, og vi havde det bare fucking sjovt, var ude at spise og ude at se byen i Hamburg, og bare selve køreturen frem og tilbage var bare fucking sjovt. Enig. Og gå turen på den der strand, det var der, hvor jeg fik følelser på fadet. Der gik det op for mig. Shit, he got me. Og jeg sad og spillede Justin Bieber sangen. Jeg håbede, han kunne hente ind til, men han fattede ikke skud. Han var sådan, at vi bare venner, ikke? Og jeg var sådan, jamen kan vi ikke godt blive kæreste? Men er enig, det var nok det, var det bedste. Ja. Og så skal vi snart ud og rejse, så der får vi nok et nyt bedste. Mm. Frederik, hvor meget elsker du Fie fra 1 til 1000? Spørger Victoria Futte. 1000? Victoria Futte, hedder hun det? Fuck it. Ja. Jeg kunne da ikke sige sådan 10. Den her, den er ret sjov. Martha Bækgaard skriver, hvem er ældst, og hvem er sejst, og hvem kan drikke et glas vand hurtigst? Skal vi prøve? Jeg er ældst, hun er sejst, og jeg kan drikke et glas vand hurtigst. Hent noget vand. Det er en fucking test, det her. Så har Frederik hentet vand. Og er du klar? Ja. Hvem kan drikke det hurtigst? Skal vi bare give den gas? Wow, fire! Hvorfor gør du det der? Du kilder mig. Hvad fanden er du det? Du kilder mig. Skal vi ikke... Det, nej. Du heller det ikke ud på mig. Stop. Skal vi prøve igen? Er klar? Okay, er der lige meget i? Ja. Du drak lidt der. Der er faktisk lige meget i. Er klar? Tristan, gå! Altså, ved du det her? Du ligner ikke, der har været i det land, det her. Det er godt at holde sig hydreret. Jeg skal spille fodbold om 2 timer, så det er godt at have. Ja, okay, det er vand. Hvad laver du? Du har ikke engang drukket halvdelen, jo. Jeg er god til swap. 3 ting, I elsker ved hinanden. Vil du starte? Jeg elsker at starte. 1. Frederiks grimmer. 2. Når han masserer mig. 3. Når du putter mig. Sådan der nu. Når jeg har menstruation for eksempel, ligesom nu. Ja, god info. Så er Frederik rigtig god til lige at nusse mig. Ej, der. Synes du det? Tusind tak. Lige nusser min mave, og lige ligger og putter mig. Det er det bedste. Ja. Det kan du godt lide. Ja, jeg elsker det. Ja, det tror jeg, I guess. Hvad 3 ting, du elsker ved mig, Kim? Dit smil, jeg elsker også, efter du har fået taget alt det ud af dine læber, sådan der. Så kan jeg bare se en helt anden fi, sådan, og sådan, når jeg ser billeder af dig fra sådan der, hvor jeg er 18-19 år. Det elsker jeg ved dig, sådan, ja. Dit smil. Og, sådan. Og så elsker jeg den måde, du lytter til mig, også når jeg fortæller ting, som også i forhold til din karriere, så har jeg også min mening, og det føler jeg, at du lytter meget og respekterer meget. Sådan mine holdninger til tingene. Jeg tror, jeg skulle godt få det, man giver. Det synes jeg. Så det elsker jeg. Hvad er den tredje ting? Jeg skal til at sige, når du ser mig, men det er sådan lidt. Nej, ikke hører dig på ringen. Åh. Prøv at se hans blik. Lidt længere ned. Ja, prøv at se. Det er sådan vejen til mit hjerte. Men du gør det ikke nok. Okay. Se, du gør det altid 5 sekunder. Er jeg helt våd? Jamen hun. Nå, tror jeg, at I bliver gift? Ja. Ja, det tror jeg. Ja. Okay guys, men tak fordi I så den her video. Og så smid et like på den. Og husk at følge os på Instagram. Fie Laursen og Frederik Valør. Og så tak for at se vores kærestetag. Den har de fandme efterspurgt i lang tid. Yeah. Siden nytårsaften faktisk, ja, har I spurgt. Så ja. Jeg skulle lige tage mig sammen. Det er også bare fedt, Frederik ikke bare var sådan, ja, vi skal lave en video. Fordi så var du hans boyfriend årsager. Og jeg har lige skulle banke ham lidt ind i det. Men I kommer i hvert fald til at se meget mere til Frederik her på kanalen. Og som sagt, så overvejer vi også at lave vores egen video. Jo, den skal du sige. Det er jo fint, hvordan du vil bare så gerne have mig. Jeg synes bare, det er hyggeligt, fordi jeg elsker skal vi ikke være sådan et SoMe-koppel, hvor vi kan lave sådan noget, så Instagram-stories med hinanden og videoer og... Det synes det er sjovt. Det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvor mange likes folk giver den. Vi skal have 1000 likes på den her video. Det var sådan alt for den her video, så tak fordi I så med, og hej bloggen, og velkommen tilbage til min kanal. Mød min kæreste, Frederik. Hallo. Jeg tænkte, at vi skulle lave en kæreste-tag. Og jeg har bedt jer om at sende os en masse spørgsmål om vores forhold. Okay, første spørgsmål. Skal I giftes? Jeg har ikke nogen ring på, men... På et tidspunkt. Jeg har også fået den her. Stop lige over din bums. Din
en bumsmand. Det er en bumsmand. Jo. Jo. Aldrig prøv. Slap af, man. Sæt dig ned, bro. Slap af. Sæt dig ned. Slap af. Åh, det gør faktisk fucking ondt. Stop. Hvem skal være gudmor, når I får et barn? Hent, hent mig. Okay, det er Natasha, min bedste veninde. Det skal jeg være. Hvad? Beskriv hinanden med tre ord. Det er sandt, men sagde jeg mig. Jeg er klar. Kom med det. Er du klar? Jeg er sød, og du er omsorgsfuld. Og smuk. Tak. Hvorfor sagde du ikke, jeg var sjov? Sjov. Nu får du den. Nu var han ikke gad at give mig den. Du er ked af det. Så længe I synes, jeg er sjov, venner. OCD as fuck. Og så er du god i sengen. Ej. Skud ud til Discovery. Metronom. Kanal 4. Ja. Sige tre dårlige ting om hinanden. Okay, hans OCD. Så er han virkelig slem OCD. Ja. Jeg er bare sådan en menneske, du ved. Kreative mennesker har jeg altid fået videre lidt rådhuder, og det er jeg. Så det er nok den OCD der. Sig du ikke er kreativ? Du er rådhud. Det er du. Du er rådhud. Nej! Men jeg starter. Nej! Det er min tur! Det er fordi, når vi ligger og sover, så ligger vi i ske. Ja. Og jeg er 100% et lille ske. Og så ligger hun og prutter, når hun sover. Nej, jeg gør ikke! Du dunser sådan lige lidt op ad ryggen, og så havner det lige næsen på mig, når jeg ligger derom. Du lyver! Og du lyver! Men det er en god måde, at du falder søvn på. Jeg falder søvn lige med det samme. Det er søs gas, det der. Det er lige meget. Det er fucking lige meget. Hvilken film eller serie, vi ser der på? Han falder i søvn efter 5 minutter. Det er sgu da klart, at vi ser tøseserier hele tiden. Du det har også faldet i søvn, da vi har. Hvordan er det at være flyttet sammen? Altså, vi har jo ikke rigtig prøvet andet end at bo sammen. Nej. Så det er sådan, det føles virkelig normalt. Vi har ikke rigtig været kærester og været sammen, og hvor vi ikke har boet sammen. At vi har sovet sammen ret meget, og det kan vi heller ikke sige så meget om. Ja. Men ja, vi har ikke prøvet andet end at bo sammen. Nej, så det er sådan, jeg tror, det er mere unormalt, hvis I ikke er sammen. Ja. Det er sådan lidt, så er du klar. Der står også, har Frederik en stor giraf? Hvem fanden har spurgt om det? Er det mod dig? Hvem er mest kredsen? Altså jeg er overhovedet ikke kredsen. Jeg æder alt. Jeg kan spise alt også. Hvad arbejder din kæreste med? Vil du beskrive? Jeg arbejder som entreprenør. Sådan anlægs entreprenør, hvis folk ved, hvad det er. Brolægger og sådan lidt blandet. Men jeg har nogle nye planer i sigte, og... Det kommer I nok til at høre om på et eller andet tidspunkt, når der skal ske, men jeg kan heller ikke sige noget endnu. Det kommer! Ting som jeg ikke kan. Det kan vi godt lide, det der. Hej. Please, Frederik, lav en YouTube-kanal. Vil du have en YouTube-kanal til? Skal jeg lave en YouTube-kanal? Skriv en kommentar hernede, hvis Frederik skal lave en YouTube-kanal. Jeg tænker, jeg har nogle gode idéer til, hvad jeg skal lave på min YouTube-kanal. Okay, rewind. Ja. Lige før, der sagde han, jeg laver sådan nogle videoer, hvor jeg pisser ud i din signaltaske. Det har jeg aldrig sagt. Okay. Fie, hvordan har du det med din kæreste? Jeg har en datter, og har du mødt hende endnu? Jeg har det sådan helt stille og roligt og fint med det. Jeg synes, det er hyggeligt. Altså, jeg synes, hun er dejlig og skøn. Ser du dig og Frederik være sammen i fremtiden? Ja, ellers så vil jeg ikke være sammen med ham. Jeg forstår ikke folk, der får en kæreste, hvis de ikke ser det. Jeg vil heller ikke blive kærester med en, hvis ikke det var, fordi jeg er en fremtidig person. Så helt sikkert. Var der kærlighed i luften, lige da I så hinanden? Ja. Det var der. Jeg var sådan helt... Masser af kærlighed. Helt vildt. Det var bare... Men se noget i X'en og Beats og få noget af det hele. Men jeg vil godt sige en ting. Det var kærlighed i første blik. Det var det. Mm. Hvor gammel er din datter? Hun er 4 år. Ja. Snart 5. Hun fylder snart 5, ja. Er Frederik sender virkelig så hvide lærte Photoshop? De er hvide. Prøv at se her. Ja, altså, jeg er virkelig tvivl på, at jeg har photoshoppet på mange af mine billeder, men mine tænder er hvide, og om jeg gør dem lidt ekstra hvide, det kan da godt være, men jeg har hvide tænder. Jeg tror, alle redigerer deres billeder en gang imellem. Frederik, synes du, Fie kunne blive en god mor? Jeg er helt sikker på, at Fie kunne blive en god mor. Hun har allerede vist mange gode ting, som man sådan lige tager med sig sådan ind bagved, når man sådan skal tænke over den der far-mor-rolle der. Og, hun har været rigtig god over for Clara,
Og ja, jeg kunne ikke forestille mig, hvorfor hun ikke, eller se, hvorfor hun ikke skulle være en god mor. No. Hmm? Det er det bedste kompliment, jeg vil have, skal. Hvem er sjovest? Jamen, det er jo helt klart the queen herself, så. Ja, det er nok fint, der er sjovest. Det kan jeg faktisk godt. Er det rigtigt? Ja, det kan jeg godt. Mener du det? Ja, men det er fordi, jeg... Synes du helt seriøst, jeg er det sjoveste? Du er sådan lidt mere humoristisk end mig, måske. På den platte måde også. Yeah. Jeg får dig til at grine på en daglig basis. Men det gør det også med dig, men jeg må bare ikke kigge dig. Nej, ikke! Hvad sagde du? Hold kæft, hvem er det, der er sjovest? Det er mig. Det er mig. Nej, stop. Nej, vi er færdige. Okay. Hvordan har jeres familie det med jer? Altså, mine forældre, de elsker dig, og de elsker os to sammen. Det gør de. Det tror jeg. Og det gør min familie helt sikkert også, og det ved du også godt. Ja. Der er ikke så meget. Har I overvejet at få børn? Ja, i fremtiden. I fremtiden er der mulighed for børn. Men ikke lige nu. Frederik har også en datter. Der sker mange ting, og kommer også til at ske mange ting for mig, som ikke jeg har prøvet sådan i mit liv lige nu. Så, jeg synes, at det er dejligt, som det er nu, at du har en datter, som jeg også ser. Mm. Det bliver anden weekend-agtigt. Ja. Og så har jeg virkelig meget arbejde, så lige nu der skal der kun være fokus med børn, altså på din datter. Mm. Hvorfor faldt det for hinanden? Stor patter, mand. Lad være, mand. Ja, men det må være hans krop, du ved, og tusserne. Ja, hold kæft, en trækker, mand. Skal vi lige have rundt her? Jeg kunne bare rigtig godt lide, at du var så, du ved, stille og rolig. Jeg tror, jeg er vant til, at fyrene de sådan går lige kød på mig, lige når de møder mig. Og det er bare sådan, jeg får ikke noget fred tit. Det er tit, fyrene er bare sådan, og så ved de bare alt om mig. Og sådan, åh, den video, du engang lavede, hvor du var så sygt, mand. Men der var du bare helt anderledes. Det var virkelig rart at få lov til at komme til dig på den måde. Mm. Og du faktisk spurgte ind til mig, uden at vide de ting, du spurgte om. Jeg faldt for din smukke udstråling, og at jeg kunne se, altså, det, jeg fokuserer meget på folk, hvis jeg kan se, de fokuserer meget på mig. Og det er jo ikke nogen hemmelighed for folk, at jeg kommer nok senere ind end en Fie, og hun slugte mig nærmest med øjnene, da jeg kom ind, så det var bare sådan... Jeg slugte også hende med øjnene, men så vidste jeg bare, at det var min fokus, den er bare der. Yeah. Det også, og så er hun jo dejlig smuk, så det er jo... Hvem laver mad hjemme ved jer? Indtil videre, så er det nok Fie, der laver mest mad. Jeg er god til at lave mad. Hun er også god til at lave mad. Men hun vil også gerne have, at... Jeg vil gerne smage din verden nu, der du kan lave godt i dag. Jamen, det finder vi ud af, skat. Okay. Ja. Og gå ind på min Instagram, fylder også en official. Jeg har sådan en lille storyline, hvor der hedder Fies Køkken. Hvor I kan se alle mine køkkenopskrifter, ting jeg laver. Sagde du ikke, at dit næste forhold skulle være privat og ikke deles overhovedet? Jo, og da jeg sagde det, der havde jeg også et privat forhold i 4 måneder med en fyr, som ikke kom ud på de sociale medier. Jeg har lige lavet en storytime, der snart kommer op. Den er pisse sjov. Men jeg mødte Frederik i et reality-program, så jeg kan ikke rigtig se, hvordan jeg skulle holde mit forhold privat. Vi mødte hinanden offentligt og filmede hver dag, at vi var sammen. Så det var bare sådan oplagt, at vi ligesom også viser jer vores forhold, og det har jeg det virkelig dejligt med. Hvordan skal jeres bryllup være, hvis I skal giftes? Altså min sådan, ting, jeg altid har haft med at blive gift, det er, at når man skal giftes, så skal det kun være sådan... familie og folk, man virkelig elsker dig altid brylluppet. Og bare sådan meget stille og roligt. Jeg vil gerne giftes i udlandet. Det kunne også være sejt. Smukt sted. Måske på stranden eller et eller andet. Det kunne også være sejt. Det må vi finde en løsning på, jo. Hvordan har Frederik det med, at du er med i X on the Beach? Ej, skal jeg få det her? Fy for satan, er du med i det program? Det har jeg det fint med, fordi... Du er det selv. Ja, skal du smage selv med. Hvad er din mening om folks fordomme, når de skriver, at I går fra hinanden om 3 måneder? Det vil jeg faktisk gerne snakke om. Fordi der er rigtig mange, der sådan, åh, I går fra hinanden om lidt, fordi mine forhold har typisk ligget på sådan 4 måneder til et år. Jeg har mit længste forhold var 3 år, og det var mit første forhold. Men der er rigtig mange, der dømmer med sådan der, at jeg er kommet ud af de forhold, jeg har været i offentligt. Men grunden til, at man kommer ud af et forhold, er jo fordi, der sker nogle ting i det forhold, som gør, at man ikke har lyst til at være der. Enten kan folk være utro eller være nogle idioter, og så skal man også bare som kvinde tage sine ting og gå. Så ærligt, så er jeg pisse fucking ligeglad med, at der er folk, der skriver, at vi går fra hinanden om 3 måneder. For jeg er overhovedet ikke flår over, at jeg er gået fra mine kærester efter et vis antal tid. Hvis de har fortjent det, så er jeg gået fra dem. Hvad var din første tanke, da du så Frederik, og hvad var hans første tanke, da han så dig? Hvad var din første tanke, da du så mig?
Hold kæft, hvor hun sluger mig med øjnene. Hold nu kæft. Det er rigtigt. Det er bare, hold da kæft, hun er vild. Hun vil bare, hun vil bare have den der. Hold kæft. Jeg tror, at det første, jeg tænkte, det var, okay, endelig kom der sådan en fyr ind i den her villa, som bare var sådan lige ud for mor. Okay guys, tak fordi I så den her video. Hej. Og så husk at følge os i X on the Beach. Det er allerede startet. Hej. Nej, vent lige, vent lige. Tilbage igen. Husk at følge vores Instagram, filhouseofficial og frederik.skovbjerg. Frederik.skovbjerg. Yeah.